Det er jo Langeland, siger nej. Det allerførste, det originale protestbanner. Det var jo en modstandskamp, den her, som var meget kort i forhold til, hvad modstandskampe kan være. Men den kunne også godt have blevet lang. Brødrene Morten og Jesper Skovhus viser stolte det 5 meter lange banner frem med de berømte ord. Der står Langeland, siger nej, udråbstegn. Der er blevet skrevet, råbt og sunget utallige gange den seneste uge. Nå, men det er jo blevet sådan et eller andet trofæ, kan man sige. Det har været sådan det der Langelands store triumf her ved at forene kræfterne. For få dage siden stod brødrene sammen med hundredvis af langelændere på en tilfældig rasteplads på Sjælland. Mathias Tesfaj! Langeland sagde nej! I endeløs jubel over, at det var lykkedes at få regeringen til at droppe sine planer om et udrejsecenter på Langeland. Langeland sagde nej! Men bare 7 dage forinden var stemningen på øen en helt anden. Det er onsdag morgen. Udlændingeminister Mattias Tesfaye har netop meddelt, at staten har opkøbt det tidligere asylcenter Holmegård ved Bagenkop for at omdanne det til udrejsecenter. Og der er ikke et perfekt sted, så vores opgave er at finde den mindst dårlige løsning. I alt 130 personer, hvoraf den største gruppe af kriminelle asylansøgere, der er dømt til udvisning, skal altså bo på Langeland, indtil de kan sendes hjem. Jeg vil synes, for at være helt ærlig, at det ville være ærgerligt, hvis der var en regering, der træffede en beslutning om at åbne et udrejsecenter tæt på mig. De er blandt andet dømt for vold, narkokriminalitet og voldtægt. Men der er også nogen, der er dømt for drab, grov vold og endda terror. Da nyheden tikker ind hos brødrene Skovhus, går det hele i sort. Så tænker jeg bare, at det kan simpelthen ikke være rigtigt. Altså, det er sådan en slags panik, jeg får. Jeg tror, jeg snakker med dig lige bagefter. Jamen, jeg så faktisk Tesfaye på fjernsyn. Ja, det er rigtigt, han kommer på. Jeg så faktisk det der og tænkte bare, det er bare ikke rigtigt. Staten placerer nu udvisningsdømte kriminelle på Langeland. Og i TV2 Fyns udsendelse om aftenen har socialdemokraten Bjørn Brandenborg, der er valgt på Langeland, svært ved at holde på sig selv over beslutningen, som er truffet af hans egen regering. Jeg er meget, meget bevidst om, også som en, der bor på Langeland, at den her beslutning den kommer til at påvirke mig. Den kommer til at påvirke min familie, den kommer til at påvirke mit lokalsamfund. Det her det bliver et tilbageslag, fordi det er skadeligt for vores omdømme. Der går nærmest kun få minutter, før Morten Skovhus opretter gruppen Langeland siger nej på Facebook. Vi kan ikke bare lade os trumle over af det her, altså, så jeg er nødt til at lave gør et eller andet. Og så tænker jeg, om jeg kan lave en Facebook-gruppe, så kan jeg tage på arbejde, og så kan jeg begynde at skrive lidt i den i løbet af dagen, og sådan se, om man kan få et eller andet mobiliseret noget modstandskraft af en eller anden art. Jeg nåede så aldrig rigtigt at komme på arbejde den dag, fordi det gik lige pludselig meget stærkt. Et andet sted på øen er Lene Bertelsen. Det kan ikke passe. Altså, man må lytte til det her. Som borger i Bagenkop har hun udsigt til at få udrejsecenteret som nabo. Min første tanke, det var egentlig, at det her, det må jeg gøre noget ved. Jeg håber, at jeg kan råbe jer alle sammen op. På få timer gør hun sig selv til leder af en anmeldt demonstration foran Bagenkop Kro. Altså, jeg har høj værdi på retfærdighed. Og jeg er også hurtig til at handle, så jeg tænkte, at det her, det skal der gøres noget ved, fordi det kommer ikke til at ske. Jeg er stolt af at bo på Langeland. De stod hele vejen derovre fra, og hele vejen herned, og helt ind her, og hen til hjørnet der ved kroen, og hele vejen over. Især en episode har brændt sig fast. Der kom 3 små piger hen til mig på 10 år. Og så siger de til mig, må vi spørge dig om noget? Ja, selvfølgelig må I det. Vil du godt stoppe det her? Og så tænkte jeg, det gør jeg. Koste hvad det koste vil. For som de sagde, hvis ikke du stopper det her, så skal vi flytte fra øen. Og det vil vi ikke. Så det gjorde dybt, dybt indtryk på mig. Jeg kan også se, at du bliver lidt rørt af at stå og tale om det. Ja, det gør jeg. Når jeg tænker på det, så får jeg en klump i maven. Og det gør jeg, fordi det er fuldstændig ubeskriveligt, hvad det her det betyder for os, der bor i det her område. Og dybest set, så ved jeg jo godt, at er der noget, vi er gode til hernede, så er det stå sammen. Men alligevel slog det mig, den der fantastiske opbakning, som kom fra alle 400, der stod her, at det her, det skal vi stoppe i fællesskab. Men de 400 mennesker i Bagenkop om onsdagen bliver til mange flere, da udlændingeminister Mattias Tesfaye dagen efter besøger øen for at forsvare beslutningen. Mattias Tesfaye! Langeland siger nej!
Ved Humlehallen bliver han mødt af et hav af mennesker, der har en fælles besked til ministeren. Mathias, sæt vej! Lange land til vej! Fra det øjeblik, at han parkerede sin ministerbil og gik igennem folkemængden, og indtil han stod oppe, der fik han et budskab. Mathias, sæt vej! Lange land til vej! Og det er her, de for alvor går op for brødrene Skovhus, hvad de har sat gang i. Det bliver sådan meget følelsesladet, da der lige pludselig er et fly, der flyver henover med et banner, hvor der står Langeland siger nej. Der må jeg indrømme, der tabte jeg sådan lidt småk. Ja, det gjorde jeg også, og jeg var bare så uheldig. Jeg var lige midt i et interview, mand, og så er der lige en, der siger, der kommer en flyver, og så... Jeg kunne bare ikke snakke. Altså der går det op for en, okay, der er rent faktisk, langlænderne vil gerne have huse og komme med deres mening her, og der er faktisk, de kommer fra alle ledere og kanter, så der er håb her. Ministeren selv virker urokkelig. Jeg er ikke overrasket over, at folk er utilfredse. Selvfølgelig er de det ville jeg også selv være, hvis jeg boede her på Langeland. Mit ansvar er at træffe en beslutning, som fungerer for hele Danmark. Men han holder en lille dør på klem. Jeg er minister. Jeg er ikke diktator. Vi lever i et folkestyre. Så hvis der er et flertal af Folketinget, der siger, at det er en utrolig dårlig idé, så bliver jeg nødt til at lytte til det. Det giver sig selv. Og det er klart, det gav os jo en flig. Det gav os noget at arbejde med. Fordi kan vi påvirke det flertal. Politikerne, så der bliver et flertal, så har han jo lige stået for snorende kamera og givet et løfte på, at så vil han ikke opføre sig som diktator. Kampagnen spreder sig til hele øen med nej-skilte overalt. Og i løbet af de næste dage får langelænderne opbakning fra flere partier. Vi mener jo ikke, at man skal lægge et udrejsecenter lige i folks baghave. Det er simpelthen ikke ordentligt, og jeg synes ikke, det er rimeligt. Hvem kan sælge et hus eller sommerhus hernede i fremtiden, hvis det bliver realiseret? Det kan folk jo ikke. Så da fire busser proppet med modstandsfolk om tirsdagen kører mod Christiansborg, så lukker vi for madpakkerne. Har den politiske situation ændret sig? Der tegner sig nu et flertal imod beslutningen, og det giver næring til langelændernes kamp. Det var ligesom at hælde æter på gløder. Altså. Ja, det var det. Der, så tror man jo for alvor på det. Mathias, tag vej! Langeland siger nej! Mathias, tag vej! Langeland siger nej! Alligevel ser aftenen ud til at ende som en fuser. Der får jeg så også den der melding om, nu er vi færdige med mødet. Det går nok lidt i dødvandet her. Altså han siger, han har lyttet til os og blablabla, men nu vil han gå tilbage og tænke over det. Der faldt stemningen altså til frysepunktet. Men pludselig tager det hele en uventet drejning. Og så er det så, der går de her... kvarters tid, og så bliver der anmeldt en tidspause. Ja. Og lige inden jeg går ud til den tidspause, der er der faktisk også en mødedeltager, der skriver til mig, planerne bliver droppet, I har vundet. Og jeg troede bare ikke på det. Så jeg får pludselig en sms fra en pige på Langeland, der har taget et billede af sit fjernsyn, hvor der vises sådan breaking news, Langelands, altså udrejsecenter Langeland droppes. Regeringen dropper planerne om et udrejsecenter på Langeland. Jeg er blevet mødt af et benspænd. Der er et flertal af Folketinget, der har sagt, at de synes, det er en dårlig beslutning, jeg har truffet. Og så råber jeg den ud til folk. Og i samme øjeblik, der ser jeg bare min bror komme løbende sådan her, du ved. Og så starter der jo en fuldstændig spontan jubel. Altså, det var bare helt... Det var unge og gamle, der kastede sig om halsen på hinanden og græd. Og da busserne igen rammer Langeland, er festen i gang. Skovhus ser tilbage på den aften som det største højdepunkt i deres liv som langelændere. Jeg glemmer aldrig det der. Jeg gik bare rundt og tænkte, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Vi har vundet over systemet. Vi har vundet over regeringen ved at råbe op. Det var demokratiet i sin fineste ja, form.
Men det er også et historisk højdepunkt for hele øen. Det mener de på Langelands Museum, der nu har spurgt efter genstande fra den 7 dage lange modstandskamp. Det er også bare en vild rejse et eller andet sted, det har været på. Det trænger til en æresplads på Langelands Museum. Og for de to brødre er der ingen tvivl. Deres ting skal på museum. Og det går for sig på samme måde som den kamp, de netop har været med til at kæmpe. En hurtig beslutning i hastig fart. Sådan, Morten. Ja. Et kvarter senere ankommer de til museet. Var der noget her, Maja? Jeg tager den der. Jamen, I efterlyste jo nogle effekter. Fra modstandskampen, var det sådan, I kaldte det? Ja. Jamen, vi har noget guf med til jer. Se, det her det er en af de originale protesttrøjer inden fra Christiansborg Slotsplads. Den er ovenikøbet lidt medtaget her. Det er 5 meter langt. Ja. Kom over og hjælp. Så kan I se alle de fine autografer. Og man kan også godt se efterhånden, at det har været i krig, det her. Ja. Jeg synes, det er totalt surrealistisk, at det skal på museum. Altså min t-shirt. Mortens t-shirt. Altså det er kraftigt sjovt. Det der banner der, det er altså rigtig sjovt. Men de er også sikre på, at de 7 dages modstandskamp ikke kun hører fortiden til. Ja. Den kan også bruges i fremtiden. Jamen det har jo i hvert fald vist, at langlænderne de kan stå sammen, når det gælder. Og det skal vi jo arbejde videre på, fordi vi vil altid være en lille smule udsat her på Langeland. Så jo mere vi kan stå sammen, jo bedre er det. Og den opfattelse er de ikke ene om. Alle følelser var i spil den dag. Det er jo dybest set ligegyldigt, om det er fordi, der skal etableres en havnefest. Eller det er fordi, at der mangler tøj til at klæde sig ud i Tibirfesten. Eller det er at stoppe det her udrejsecenter. Så træder alle sammen og spiller i samme retning. Vi kan selvfølgelig også bruge det til at vise andre, at det kan lykkes, når vi står sammen. Mathias, tag fejl! Langeland sagde nej! Mange mennesker har ringet til mig og spurgt, det er helt vildt, det der, I har gang i dernede. Hvad er I for nogen, I har sådan et sammenhold? Langeland sagde nej! Ja, det skal vi ned og opleve. Vi kommer på sommerferie og sådan noget. Så jeg tror, det får en rigtig gavnlig effekt for øen, for jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der vil hernede og se, hvad det er for et fællesskab, vi har hernede på Langeland.